kronikken Støjberg og Henriksen har ret, jeg er ikke dansker, defineres der, hvad en Danmarksborger og danskhed er. Hvis man er Danmarksborger, er man en del af fællesskabet, der inkluderer alle. Alle er Danmarksborgere, selvom de ikke er danske statsborgere og nødvendigvis ikke har det danske røde pas. Man sætter fællesskab frem for etniciteten i majoritetsbefolkningen. Fællesskabet er vigtigere end etniciteten hos borgerne. Det at være dansker er en tværkulturel størrelse. Man må selv vælge, om man vil være dansker, så længe man accepterer de danske normer og værdier. For eksempel en dansk værdi som ytringsfrihed og danske traditioner som jul og påske. Ikke alle borgere i Danmark betegner sig som danskere. For eksempel folk, som der ufrivilligt eller frivilligt er flyttet til landet og har en anden etnisk herkomst. Nogle mener dog, at man kun er dansker, hvis man er ejer af et dansk rødt pas og er dansk statsborger. Her er der politikers forskellige udtalelser omkring danskhed. Politikeren Søren Pind, Søren Pind, er det Pind? Okay, Søren Pind, at når man kommer til Danmark, kommer man selvfølgelig for at blive dansk udlænding. Okay, jeg tager den lige. Her er der politikers forskellige udtalelser omkring danskhed. Politikeren Søren Pind mener, at når man kommer til Danmark, kommer man selvfølgelig for at blive dansk. Udlænding skal leve efter de danske normer og kendetegne det danske folkestyre. Politikeren Henrik Dam Christensen, udlænding skal leve efter danske normer, men man behøver ikke ligne danskerne. De radikale mener, at indvandrere og efterkommere skal leve efter normer i deres oprindelses... De radikale mener, at indvandrere og efterkommere skal leve efter normer i deres oprindelsesland. Sådan mener 6%, mens 80% mener, at livet i Danmark skal leves efter danske normer. Politikeren Marianne Jelved mener, at målingerne er et tegn på integration. Folk skal respektere landets lov, demokrati og ytringsfrihed. Men man kan godt have en følelsesmæssig tilknytning til sit hjemmeland og samtidig overholde de danske love og regler. Søren Pind mener, at vi skal leve efter assimilation, mens Henrik Dam og Marianne Jelved mener, at vi skal leve efter integration, som er begreber, vi kommer ind på definitionen af senere. Det her er vores eget bud på, hvad danskhed er og hvornår man er dansker. Hvis man føler sig som en dansker og føler sig som en del af fællesskabet, så er man dansker. Man skal selvfølgelig tage del i de danske værdier og overholde lovene, og det er selvfølgelig sådan noget med at acceptere demokrati og ytringsfrihed og religion og religionsfrihed. Man skal ligesom acceptere hinanden og de forskellige traditioner og kulturer, som både de kristne i Danmark har, og som alle andre religioner i Danmark har. Charlotte beskriver forskellige integrationsformer. Den første er politisk integration, der vedrører statens accept af de etniske minoriteter som ligeværdige borgere og de etniske minoriteters mulighed for at få politisk indflydelse. Den anden er integration på arbejdsmarkedet, der vedrører de etniske minoriteters adgang til det danske arbejdsmarked. Og den sidste er social integration, der fokuserer på de mere private forhold. Finn Åbergs definition af reel integration. Alle skal sikres de samme rettigheder, og der skal stilles krav til alle personer på baggrund af deres personlige ressourcer. At der eksisterer en åben kontakt mellem de etniske grupper, at de etniske minoriteter lærer det danske sprog, at alle parter tager initiativ til at kommunikere med hinanden, at overholde samfundets kerneværdier, at indgå i demokratiske sammenhæng og tage aktiv del i det danske samfund. Assimilation og segregation er to begreber, der betegner etniske minoriteters rolle i samfundet. Assimilation betyder at gøre lige med. Det betyder, at etniske minoriteter de gøres danske. De skal være gode til at tale dansk, samtidig med at forstå den danske humor og kunne sidde og drikke øl, når de lytter til sjovfly danske vittigheder. Man forventer, at de etniske minoriteter dropper deres kultur og integrerer sig i samfundet ved at overtage danske normer og værdier, enten frivilligt eller tvunget. Så den danske majoritet og de etniske minoritet bringes sammen til en. Segregation betyder at adskille. Man ønsker at holde forskellige grupper adskilt. Man omgås groft sagt kun mennesker fra samme etniske gruppe. Danskerne er for selv, og den etniske minoritet er for sig selv. Der er to begreber under indvandring, og det er push- og pull-faktorer. Okay. Der er to begreber under indvandring, og det er push- og pull-faktorer.
Push-faktor handler om at flygte fra noget, såsom en politisk holdning eller fattigdom. Pull-faktor handler om at flygte til noget, da man har en idé om, at Danmark er bedre end sit eget hjemland. Indvandrere i Danmark fordelt efter alder og oprindelsesland. Der er 4 grupper på grafen. Der er indvandrere fra ikke-vestlige lande, indvandrere fra vestlige lande, efterkommere fra ikke-vestlige lande og efterkommere fra vestlige lande. På x-aksen løber årene fra 1980'erne til 2008, og man kan aflæse, at indvandrerne fra ikke-vestlige lande har steget markant fra 1980 til 2008, og stregen ligner en lineær sammenhæng, hvor man må antage, at der kommer nye indvandrere hvert år. Fra 1980 til ca. 1990 var der flere indvandrere fra vestlige lande end ikke-vestlige lande. Men det ændrer sig efter 1990, hvor der så er flere indvandrere fra ikke-vestlige lande i Danmark. Efterkommere fra Irak og Iran og Libanon osv. stiger med årene. Dog stiger efterkommere fra Polen og Sverige og Tyskland ikke. Danskere, indvandrere og efterkommere. Når man er dansker, har fødeland ikke nogen betydning, så længe mindst en af forældrene er født i Danmark og har dansk statsborgerskab. Danskere, indvandrere og efterkommere. Når man er dansker, har fødeland ikke nogen betydning, så længe mindst en af forældrene er født i Danmark og har dansk statsborgerskab. Når man er indvandrer, er man født uden for Danmark, og begge forældre er født i udlandet eller har udenlandsk statsborgerskab. Når man er efterkommer, er man født i Danmark, og begge forældre har udenlandsk statsborgerskab.